Rene, du står foran en interessant Copenhagen Cup-dag, du lægger ud med glade nok, og det må være en skøn hest at få ud sådan en storløbsdag. Det er helt sikkert, det er også en hest, der fortjener, der skal starte sådan en storløbsdag, synes jeg. Og hvad er det, der helt specielt gør ham så god? Jamen det er jo det, du relaterer. Det er det, at vedløbshoveden har, han vil bare vinde, og han kæmper hele tiden. Og nej, det er en fantastisk hest at køre rundt med. Og det er jo nærmest ligegyldigt, hvilket oplæg I giver ham som kuske. Han gør det bare færdigt? Ja, det gør han, og det viser det her vedløbshoveden har, ja. Hvordan havde du det egentlig sidst, da du ikke kørte ham, da du var Sten, der fik lov at prøve ham? Nej, men hvordan jeg havde det, selvfølgelig, man vil altid gerne køre heste, men altså, sådan er det, når de har kvalificeret, så den anden havde jeg i træning, og så kører man altid dem. Men det er jo dejligt at se, at der andre kan køre den. Og jeg tænker, at du rigtig gerne vil have Copenhagen Cup dagens allerførste æresrunde, og vel realistisk har mulighed for det? Jeg synes, han har realistisk chance for at vinde det, og 2500 meter, tror jeg ikke, det er noget ulempe. Er der egentlig noget, man kan gøre udstyr balancemæssigt på ham fortsat for at gøre ham endnu bedre? Nej, han har gået i gang uden forsko, men jeg ved ikke rigtig endnu, hvad han går med, men det ser jeg på, når vi har varme i hvert fald. Og det må være dejligt som kusk bare at kan vælge den taktik, når man nu synes, fordi hesten svarer for det hver gang. Ja, men man kan jo ikke sidde i døden til altid med den, men altså, de her storløbsdage skal vi ikke køre passivt. Så går du til Liga 4, Liga 3 løb med Eureka Dawn fra bagspor. Jamen, selvfølgelig sportier godt, men jeg er lidt ærgerlig ikke at fremspor, for jeg vil gerne være med helt fremme med hende. Det viste hun sidst, da hun sad udvendigt på den førende, og blev bare slået nogen bagfra, men hun er jo topform i øjeblikket, så det må være en lille luring. Og man kan sige, på en dag som den her, hvor der forhåbentlig kommer godt tempo på undervejs, så ved vi også, at hun kan afslutte, hvis hun får det rigtige rygløb. Det er helt sikkert. Hun har også en god afslutning, men jeg lige vil sige, at det er en hop, der trives godt i døds, men nej, hun er i hvert fald god form på dagen. Og så slutter vi et afsluttende løb med Gucci Line. Hvad har du været tilfreds med den, de starter, vi har set den i år? Meget tilfreds. Senest der, hvor hun mødte glade nok, og fik han et hårdt løb, tredje spor i første sving, og kunne jeg frem med døden, så trykke lidt på. Jeg havde håbet på, at den førende lige sluppet lidt, men det havde han ikke. Men min blev stum i sidste 100 meter, men det måtte den gerne. Og det er en hest, der vil have ved at samle sammen til snart igen, og skulle være med om kæmpe om sejren? Ja, den er snart fortjent at få blomster. Tror du på den? Ja, men nu kommer Bo kommer med en rigtig god hest, så det kan måske blive svært at slå, men jeg kæmper. Er der noget på dine to egentræne, du ændrer på balance og udstyr? Nej, de kommer til at gå ligesom senest. Og du er klar til en Copenhagen Cup dag som altid? Det er jeg.